jer der resten af livet, mand. Vi får 5 børn, I får 1 og 2. Om 10-15 år, så er der flere pakker, der er danskere i det her land. Ja, Rasmus. Fød lidt børn, mand. Jeg er lige blevet gift. Jeg skal også have 5 børn i morgen. Gå og fød flere børn, mand. Danskerne er 5 millioner, vi er snart udryddet, mand. Kig på svenskerne, kig på nordmændene, kig på finderne, mand. Vi er flere millioner, mand. I er i et samfund, der ikke laver, I ligger og boller dyr. Det er derfor, I ikke har fået børn, mand. Har du brødre? Har du søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre, mand? De forældre, de knæppe dyr, mand. Det er derfor, de knæppe hinanden. De kunne blive der en bror og en søstre, mand. Vi er kun 5 millioner, I bliver aldrig mere, mand. I skal fucking skamme. Hvor er søsteren igen? Hvor er søsteren lige om lidt? Lille luder. De vokser med igen. Hvor er søster? Søster! Ikke en bror. Dansker sige. Danmark og danskere. Fuck de mor, mand. Det er ikke Danmark, det er Perkerland. Det er Danmark, det er Perkerland. Altså, hvorfor skal jeg tilføje noget? Det er Perkerland, det her. Lov til jeres land. Du får Perker, stop det. Lov til jeres land, mand. Hvad fuck er du, mand? Fuck også, de var skide på, mand.